der ikke kan lide min video, og jeg synes bare måske, hvis du ikke kan lide min video, så lad være med at gå ind og se, hvad jeg laver. For så er det bare fordi man keder sig, man bare vil disse folk. Det synes jeg ikke, det er i orden. Men tilbage til Call of Duty-spil. Jeg er ikke den store PC-gamer, det vil jeg godt sige højt og hæderligt. Og jeg bliver det nok heller aldrig rigtigt. Jeg er ikke så hurtig på tasterne. Ja, se, nu begynder det faktisk gå rimelig, sådan nogenlunde. Jeg har lige haft konfirmation her i, jeg tror det var sidste weekend, jeg kan ikke huske det. Var det ikke? Det må være det sidste. Jo, det var i sidste weekend, det må det have været. Godt være i tirsdag, jeg har købt min computer her. Jeg synes simpelthen, at det er et eller andet sted, det er imponerende, at man kan proppe så meget i sådan en lille, eller i, det er en 15-16 sommer, tror jeg det er. 15 sommer. 15,4 for at være helt præcis. Jeg synes, det er helt fantastisk, at man kan proppe så meget i sådan en lille computer. Det må jeg altså sige, det er imponerende. Jeg så et gameplay, hvor der var en, der fik thrown off kill. Det synes jeg, hvor han kastede den bare gennem banen. Tror jeg lige, at prøve med en granat. Det virker nok højst sandsynligt ikke. Jo, helt makker. I må godt skrive, hvad jeg skal gøre bedre, om jeg skal tage mere stille og roligt, eller jeg skal rage noget mere. Bare ikke, at du spiller noget bedre, Mark, for du er virkelig dårlig til Call of Duty på PC. Ja, det ved jeg godt, jeg er. Og det behøver jeg så ikke fortælle mig. Jeg synes også selv, jeg er vildt dårlig. Jeg plejer for PlayStation, plejer for sådan noget med 50 kills, og næsten ingen døde. Så, men jeg ved ikke. 8-16. Ah, det er... Det er da bedre end ingenting. Så er det anden runde. Hey, Hotchi, det er mig. Døde jeg ikke egentlig ham, der stod foran mig der? Jo, så det var egentlig ham, der burde have last kill, men... Det er en ting, jeg nok synes, der er måske lidt dårligt ved Call of Duty. Jeg glæder mig til, at jeg kommer i level 28, der får man sådan et våben, der begynder med PP. Jeg kan aldrig huske, hvad den hedder. Jeg tror, det er